Jeg står her med Rufus. Han er en kokker. Han er 2,5 år gammel. Og vi arbejder med ham i 48 timer. Han skal jo igennem de 6 ting, som vi altid putter igennem hunden. Han er også en kælegøj, kan I se. Ikke? Og det er jo fint. Men mors væsentligste problem i det her med ham, eller udfordring, opgave, det er, som hun skrev, han trækker som en i helvede. Og det kan jeg jo godt forstå, fordi hvorfor er det kokkeren, den er født? Altså, jeg kalder dem jo for en plov, ikke? Det er jo en støver. Den skal på jagt. Den skal støve alle de her fasaner og hvad der ellers er ting og sager ude på marken. Op, så skal den stå stille, og så skal jægeren skyde dem, ikke? Det er sådan set derfor, at han lever. Så det er klart, at han gør det. Han har jo næsen i jorden, og så 3 meter den vej, 3 meter den vej, 3 meter foran. Det er han født til. Hvis han skal lave noget andet, gå pænt, så skal han simpelthen finde ideen i, hvorfor fanden skal jeg gå ved siden af dig? Det skal jo kunne betale sig for ham. Og det har vi lavet de her 6 øvelser, som vi altid plejer. Det her med target og kontakt og alle de her forskellige ting. Og det har vi nu været igennem, og vi har arbejdet med nogle ting, og fået ham til at få kontakten. Men vi skal også huske, at det vi laver, det er jo ikke LP-hunden. Det er jo ikke hunden, der nødvendigvis skal gå sådan her hele tiden og få nakkeskader og kigge op på os hele tiden. Hvis hunde kan håndtere at gå ved siden af os, og egentlig også have næsen i jorden samtidig, så ønsker vi rent faktisk det, fordi det er en familiehund. Han skal jo også ud og snuse, han skal ud og vi laver 2 gåture. Ikke? En, hvor der skal han gå ved siden af os, og om han har næsen i jorden eller ej, det må han selv om i min verden. Men så længe han følger efter os og alt det her, så er det rigtig godt. Nu skal vi prøve at se. Jeg kan godt lige prøve lidt med ham her i haven, og måske også udenfor. Så har jeg lavet et godbidstræ herhenne, som jeg også laver med rigtig mange hunde. Simpelthen for at belønne, at prøve at gå tur ved siden af dig. Det er sgu da også lidt røvsygt en gang imellem. Ikke? Så man skal jo også have noget på gåturen, noget for det. Ikke? Men lad os kigge lidt på det. Hvad så, Rufus? Kom, dreng. Kom. Kom, lads. Kom. Den her snor er meget, meget våd. Og derfor har jeg valgt faktisk at holde den sådan her oppe. Snoren. Kom, dreng. Fordi at den er som i rigtig våd. Og det vil sige, at han har lidt svært ved at slæbe den efter sig. Og han har halsbånd på, så det er ikke så godt, når den er så våd. Kom, dreng. Så I kan godt se det her med, hver gang han egentlig kigger op på mig, så får han sgu lige en godbid for det. At det kan betale sig for ham, ikke? Men igen, så er det jo lidt, jeg er lidt handicappet, fordi jeg skal arbejde med snoren her i den anden hånd. Normalt så plejer jeg egentlig bare at smide den, så jeg har, og vi kan arbejde, ikke? Men det bliver simpelthen for tungt for ham. Kom, dreng. Kom. Sæt. Sæt. Så hiver jeg snoren lidt ind, sådan så han ikke kommer i tryk, fordi jeg skal have sendt ham frem nu her til det her godbidstræ. Bliv. Så tager jeg en godbid. Simpelthen for at belønne ham på god tur. Nu er det bare lige for at vise jer det. Sæt. Og bliv. For at vise jer, at det skal altså også kunne betale sig at gå på den her gåtur. Hvem er det, der finder nogle af alle de gode ting på gåturen? Det er mennesket. Jeg skal altså holde øje med dem der på 2 ben. Det kan betale sig. Så kan det betale sig ikke at lave den der, men egentlig gå ved siden af og kigge op. Og når han kigger, så viser jeg ham med min flade hånd, hvilken retning han skal gå i. Hvad så, dreng? Er du klar? Ja, du vil være klar. Ja, det er du, dreng. Nu kører jeg ham lidt op, ligesom, åh, det er fedt det her. Nu er vi sammen. Nu spiller vi Ludo, ikke? Hvad så skal jeg? Søger. Så går jeg væk fra ham. I ser, han finder den der. Så klikker jeg ham, når han har fundet. Kom, dreng. Det er simpelthen for, at han skal komme tilbage. Det her, det er jo et indkald, lige pludselig. Og en sit. Sådan der. Kom, dreng. Sit. Sådan. En target. Lige rører på den ene hånd. Lige rører på den anden hånd. Sådan der. Kom, plads. Kom. Sådan der. Så får vi ham derhen. Sådan der. Og så igen, så venter jeg lige, inden jeg går. Så ikke bare, at vi er færdige med øvelsen, og så går. Så han skal altså lige vente. Kan I se, der duttede han på min hånd. Simpelthen i håb om, hey, det der, det plejer at give noget. Og ja, det kan du godt få for. Vi kan da godt træne sammen. Han må da også godt bede mig om nogle ting. Selvfølgelig må han da det. Vi laver familiehunden for fanden. Det skal være hyggeligt. Det handler om at få kontakt med hinanden, når han kigger på os og siger, hey, det er dig, der sætter gang i noget. Ja, det er det, dreng. Kom plads. Den her gang, så er det bare kom plads, du ved. Så går vi pænt her. Kom, dreng. Ja. Og det skal jo altså være uden at hive i ham. Det er jo det, der er væsentligt. Og det er jo det, der er vigtigt. Altså uden at hive snoren. Så hver gang jeg går væk fra ham, så skal du kunne betale sig for ham. Og komme hen og få den herhen ved mit ben. Altid hen ved benet. Ikke alle mulige mærkelige steder. Hen ved benet, fordi det er der, vi gerne vil have ham. Når der er, vi egentlig siger plads alligevel.
Vi kan se, at han går og kigger lidt ned i jorden, snuser lidt. Men en gang imellem, så lurer han lige op efter mig. Og så tager jeg jo hånden ned. Og det jeg rent faktisk gør, der jeg nu er meget beskidt, fordi det er det her vejr, ikke? Jeg gemmer den herinde i tommelfingeren. Og så laver jeg targeten. Den target ser jo sådan her ud. Men om den ser sådan eller sådan ud, han ser det samme billede. Så han siger, hey, en target, det ved jeg, hvis jeg trykker på den åndssvage hånd der, så får jeg et eller andet for det. Og det er det, jeg udnytter. Og prøv at se, det ser sådan her ud. Kom, dreng. Og så kan jeg lige åbne tommelfingeren. Kan I se det? Så kunne der altså betale sig for ham. Og selvfølgelig må han da gerne gå rundt og snuse, fordi det kan han altså godt håndtere. Nogle hunde kan ikke håndtere det. Og så må man dele den op og sige, du kan altså ikke gå og snuse i jorden, skat, fordi så begynder du at trække igen. Det gør han ikke. Så derfor kan han godt håndtere det. Og det er jo dejligt. Nu går jeg så lige en tur ud på... Nu tager jeg lige herover og tager min snor på. Så jeg har snor i den anden ende. Den er en 10-15 meter, den her snor, ikke? Så har jeg den på her. Så kan jeg gå med ham her. Lige så stille og roligt. Og så prøver vi at gå ud på vejen. Så kan I gå med. Kom, dreng. Jeg tager ham i det, vi kalder kort snor. Altså sådan almindelig snor, som om det var almindelig snor, ikke? Kom, dreng. Og så går vi herud. Går en lille tur. Uden at han skal trække, jo. Han trak sig med ondt over. Det gjorde han. Og han var god til det, og han slæbte mig hen ad gårdspladsen, da han kom. Så det var han rigtig, rigtig god til, ikke? Må han gå og slå en tis? Selvfølgelig må han det. Kom, dreng. Så vælger jeg nu her, fordi jeg ved jo godt rabatten, at den dufter jo bedre end det herude. Herude dufter det ikke lige så meget. Så nu vil jeg egentlig gerne have ham lidt væk fra rabatten og gå lidt pænt med ham. Kom, dreng. Kom, plads. Så derfor lader jeg være at tage stimulien på derovre. At han egentlig bare lige en gang imellem, når han kigger op, og han bliver, der tabte han den. Kom, dreng. Der. Og det er jo fair nok, at når de taber dem, så skal de da også lige have lov at samle dem op. Det må man ikke, når man laver LP og alt muligt andet. Men det må vi altså godt, fordi vi laver helt almindelige bare familiehunde. Det kan betale sig for ham nu egentlig at følge efter mig. Han fravælger egentlig græsset i den ene side og den anden side. Det ville han ikke gøre før. Gør han nu. Kom, dreng. Sådan det er. Og se, han kigger sådan lidt op på mig i forhåbningen om, at hey, sker der noget? Ja, det gør det da. Og hvor går han hen? Han går i hvert fald ikke foran. Der vælger han at gå foran. Så stopper jeg, og I kan se, det er jo ikke fordi, jeg hiver i ham. Kom, dreng. Så klikker jeg ham ligesom, det er ikke det, du skal, skat. Du skal egentlig blive her. Nu begynder jeg at gå den anden vej, og når jeg begynder at gå den anden vej, så pludselig, så stopper jeg op, og så giver jeg ham hans frihed. Det vil sige, nu må du gerne være hund. Nu træder jeg lige på ham, og siger han, hey, jeg skal derud. Nej, det skal du ikke. Kom, dreng. Du skal stadigvæk gå pænt og ordentligt, ikke? Men om lidt, så stopper jeg. Så kan I se her. Når jeg går og går sådan her, og stopper, så skal han også stoppe. Og så hiver jeg ham herover, kan I se, med min godbids hånd, ikke? Kom, dreng. Og så stopper jeg. I stedet for at give ham godbiden, så stopper jeg. Og giver ham godbiden, når han stopper. Så kan det betale sig at stoppe, når jeg stopper. Uden at jeg skal sige stop. Jeg kan godt bare bruge ordet stop, men det gør jeg altså ikke. Det kan betale sig for ham nu her. Og egentlig være omkring, hvor jeg er. Nu vælger jeg. Nu går han derud, så tager jeg ham lige tilbage. Vi siger, gå væk fra ham. Klikker ham hen til mig. Så det er altså ikke klikkertræning, som man gør normalt. Og så når han har været derude, så trækker jeg ham jo herhen lige så stille og roligt. Sådan, han vil gerne springe op, og det kan jeg jo så lige vise, at når en hund springer op på den måde, så er det ikke noget med at give knæ og alt muligt andet. Nej, prøv at se, hvad der sker. Nu prøver jeg at invitere ham op. Kom, dreng. Se, om det kunne lade sig gøre. Det kan det ikke. Der. Sådan der. Så trækker jeg ham egentlig bare. Prøv at se. Fysiologisk flytter jeg ham jo egentlig bare med godbiden. Sådan der. Og han får den simpelthen ikke før, end at han sætter sig noget. Alle de der tryllekunsten der, det får han ikke noget for. Det der, det får han for. Og det er det. Så jeg vil jo gerne give ham den her frihed på vejen, og det gør jeg jo så, som jeg forklarede. Så vi siger lige, kom, kom dreng, så går vi videre, kom plads. Men jeg stopper jo, ligesom sådan en baseballbane der, hvor der er de her forskellige punkter, at man kan, ligesom da vi spiller rundbold, ikke?
Er baseball ikke det? Også spille rundbold? Det er en slags rundbold i min verden. Nu går han jo og kigger på mig i forhåbning om, at det er, han får en i ny og næ. Det gør han jo. Og så stopper jeg. Og så siger jeg egentlig til ham, det var fint, dreng. Lige venter. Så vi ikke bare gør det med det samme, men lige venter. Og siger, værsgo, kom. Ud tis. Ja, værsgo. Så får han lov herude egentlig at være hund nu, hvis han gider. Nu får han lov at tisse. Det gider han så ikke. Fordi nu har det bare kunne betale sig sådan at gå med mig. Men han er rent faktisk ikke under kommando nu. Jeg har ikke sagt, at han skal gå pænt. Jeg har jo sagt, at han går med tisse. Så nu tuller jeg. Og derfor er det vigtigt, at jeg stopper og sætter ham i gang med en ny øvelse. Og den nye øvelse er, vær hund, gå ud og hygge dig, gå ud og tisse, gå ud og prut, gå ud og kig på alle de andre, der nu er, og give den gas der. Men I kan se her, helt automatisk på de her 48 timer, så har han jo lyst til faktisk at følge efter os, og ikke være foran os sådan her, i det her trækkeri her. Og det er jo det, der er det fede, det er, at hunden pludselig får en opfattelse af, at det kan altså betale sig at være sammen. Hvis ikke, nu går jeg bare den anden vej. Nu gør jeg det. Kom, dreng. Sig bare, at han skal komme. Ikke, at han skal gå plads og sådan noget, men bare, at han skal komme. Ikke? Vælger i øvrigt lige, skal jeg sige. Fordi jeg ved, der er en frygtelig masse gode duft derhenne med den her. Så kom, dreng. Så jeg vælger egentlig at holde ham lidt kort. Ikke for at trække og sådan noget, men jeg ved bare, at der er brænde herhenne. Kom. Så jeg skal arbejde lidt mere. Der er noget brænde derhenne, som, hvor der også er nogle mus, som vores hunde de, går efter. Og det kan han også udmærke lugt. Så det her, det er altså det, man kan opnå på 2 dage, hvis I gider arbejde selv også, og hvis I gider gøre noget, og ved, hvad I skal gøre, så er det jo det. Men I kan også se det inde på vores VIP Academy, hvordan at, ikke jeg lige har vist det med ham, men med så mange tusind andre hunde, hvordan vi har gjort det. Men metoderne er altså det samme. Vi gør de samme 6 ting, de samme hyggelige ting, omkring hunden, sådan så det kan betale sig at være sammen. Og husk, han er jo stadigvæk, hvor han får lov at være hund, gå ud og tisse og alle de her ting. Jeg har bare sagt, at han skal komme med mig, og så er det det. Så god arbejdslyst til jer andre. Så vil jeg gå ind og lave noget sjov med ham inde i haven. Så vi ses. Ja, kom dreng.